Ja, jeg kan vide, hvad vi vil ligge på. Maher! Du spiller rigtig godt, man. Du spiller rigtig godt, bliver sagt for Saka. Det der, det var rigtig, rigtig fint i hvert fald. Ja, så får Lowe gjort lidt af sin egen medicin næsten, kan man sige, i forhold til sådan en go-to-move. Den her croquetta, hvor man stopper op. Noget som FCK-drengene benytter så meget af det med. Så sker der noget der. Lord George, der slår tilbage med det samme. Og han har lige for et par minutter siden lavet den her, hvor han kommer ind i en croquetta, men så kommer elastikon i stedet for. Det kan være, det lige snyder Tim Haas. Det er altså et udbanemål, ja, som Lord George får scoret her til 1-1. Så Tim Haas. Hvor er det flot! Holder på den! Holder på den! Og der sætter han ind! Let's go! Fuldstændig sindssygt. Bliver der sagt? En mere. Hold nu kæft. 9 minutter igen. Lord George. Utilfreds. Du ved det også godt. Sådan så bliver... Så. Det er godt set det. Jeg tror ikke, der er offside. Pelé. Ej! Ej! Riposten! Får han Marcus. Ryster selv lidt på hovedet. Jeg tror, han ryster på hovedet over, at han ikke... Selv ser jeg, at Saka har rykket keeperen tidligere. Ja. Men den kommer ud til ham igen, sætter han ind der. Så tror jeg, ja. Min sidste point omkring. Altså det her brav, der venter os i næste uge, hvor Marcuso skal op med lille lys. Det er godt det der. Så, ja, det er flot. Og så er den der. Hold nu op. Fødselsdagsbarnet. Og barn er så meget sagt. 2-0 gør han det til her. Det er godt, at han brokker sig lidt over, at de spiller de sene kampe. Altså, det er godt, at han skulle prise sig lykkelig for det. Nu får han altså fat i her. Nej, hvor er det en flæbet aflevering. Hvor er det? Fantastisk! Flot spillet! Fantastisk overblik også! Marcuso, der virkelig går ind og cementerer, at han i den grad er, hvor han skal være lige nu. Hold fast, hvor har han været stærkt spillende i den her sæson. Det er tydeligt, vi har spillet 4 runder. Var det det? Nu kan vi jo sikkert spørge, om du kan høre ham. Jamen, det var da dejligt, ven. Det er det, jeg håber på. Han sidder jo og scroller derovre hele tiden. Ja. Du hører ham bare snak. Jamen, jeg går lige Mikkel Borg, det er fint. Det er fantastisk. Du kunne også godt lide Akke, men han satte dig altså nummer 2 på den her hot. Og der var en over ham, og ham skulle møde næste tirsdag. Hvordan har du med det? Jeg skal ikke møde ham. Dit hold skal møde ham. Ja, men det er fint. Vi ser frem til med Brøndby. Vi glæder os. Og så nu er du nummer 1 igen på topscorelisten. Ja. Er det noget, vi kan regne med at se i resten af sæsonen, kollegaerne? Det er sgu ikke noget, jeg går efter, for helt ærligt. Hvis jeg skulle efter, så var det for at slå min rekord i sæson 2. Men det er der aldrig nogen, der kommer til at slå. Så skulle det være andre svar i gang. Men det tvivler jeg på, at det kommer til at slå, så det, jeg går ikke så meget op i det mere. Og hvad med herovre, Saka? Der blev ikke jongleret så meget på midten, men jeg så, han stod og lavede lidt daller på et tidspunkt til allersidst. Det lagde jeg ikke mærke til. Det lader jeg ikke mærke til. Ja, men altså, i forhold til kampen, jeg ved ikke, jeg synes ikke helt, jeg har marginalerne med. Jeg synes egentlig, jeg forsvarer godt nok. Han får 2 tidlige mål. Jeg rykker keeperen den rigtige vej, og så får han bolden igen på en rebound og scorer. Det er, hvad der kan ske. Ja, jeg ved ikke. Jeg synes, jeg forsvarer godt, og havde det været mod en anden spiller, så tror jeg egentlig også, jeg havde vundet den her kamp. Så omkring 75. minut, der har du en god mulighed, kan man sige, hvor du kunne have gjort det til 1-2. Hvad sker der der? Jamen, jeg ved ikke. Det er måske den her kynisme, jeg mangler. Måske skulle have løbet lige ud. Bare løbet og skudt, så måske scoret. Ja, jeg har prøvet at score på de her player locks før, hvor man snyder modstanderen ved at trække en spiller tilbage, og så alligevel løbe videre. Men ja, den her gang kommer jeg til at lægge et indlæg, og det virker ikke. Var det en lille gave til Marcuso? Det ved jeg. Jeg synes, jeg fik nogle gaver fra spillet i hvert fald her til at starte. Så ja, der ligger nok en lille gave der. Så fik du alligevel en god afslutning på din fødselsdag. Ja. Fantastisk. Op til drengene. Ja.